Kender I de der tidspunkter, hvor man bare tænker, at grave et lille hul, det tager ikke så lang tid. Det kan jeg nemt klare. Det var også, hvad jeg tænkte, da jeg startede med at grave ud til min nye vandledning. Vi skal have lagt nye vandrør her i haven til mit nye hus. Som I kan se, så er jeg godt i gang. Jeg skal have gravet ned til, ja, det er 1,10 m. Et sted mellem 90 og 1,10 m. Lige nu er den 70 cm, så jeg mangler stadig lidt. Jeg er kommet ned til noget leret, sandet jord. Og det er også gået meget godt her lige i starten. Men så har jeg jo alt det her. Vejret i dag er jo egentlig perfekt til at kunne arbejde ind i huset. Jeg har nogle skillevæg og en dør, jeg skal have sat i. Men så ringede min far, at han godt kunne hjælpe i dag med at få lagt de her vandrør ned. Og som I kan se, så har jeg jo allerede gravet til. Jeg mangler lige at grave lidt yderligere hen, så jeg har plads til en vandhane. Foruden den gamle der skal fjernes. Og så skal jeg også lige have gravet lidt dybere. Her, samtidig med at jeg lige forbinder det med vandmåleren herovre, brønden herovre. I det her skønne vejr, der skal vi have lagt vandrør ned. Ironi. Det allerbedste ved at starte på nye projekter herude i kolonihaven, det er at afslutte dem. Og det har jeg endelig fået gjort i dag med lidt hjælp af pappa, farmand. Så har jeg fået nedgravet de her nedløbsrør og fået det dækket til igen. Det her det er den gamle vandhane, som jeg havde her i midten af haven. Jeg har fået sat en ny op. En god højde. Stor. Mangler lige at få sat vandhanen på, og så kunne I jo se randen, der var gravet. Jeg tror nok, der er en 12 meter. Nå, hvor er jeg glad for, at det er slut nu. Jeg skal lige have revet det her op. Det ser ikke så pænt ud nu, men jeg er træt, så det tager vi lige en anden dag. Her, sæt noget for, sådan. Her der har vi røret, som skal gå ind i huset, fordi den her del af gavlen, der skal jeg bygge et toilet. Og der skal jeg selvfølgelig have vand ind til og på et tidspunkt et toilet, som vi kender det fra villaer og lejligheder og det hele. Lige nu har vi ikke kloak, så det er ikke noget, jeg går i gang med endnu. Men jeg skal selvfølgelig have lidt vand til en håndvask, køkkenvask og ellers en bruser på et tidspunkt. Så den kører der. Og så hele vejen hen i brønden.
hvor mit vand selvfølgelig kommer fra. Der har vi det. Et projekt afsluttet. Nyt projekt på vej. Tak fordi I ser med. Jeg håber på bedre vejr herude, så jeg også kan komme i gang med at plante lidt mere ud i haven. Og ellers bare komme i gang med at nyde livet herude i Kolonihaven. Hej.